Ja, velkommen til Sigurds Bjørnetime. I dag har jeg valgt at tage sådan en dukke herinde i studiet. Eller, det er så ikke en rigtig dukke, fordi det er jo faktisk et menneske, men jeg har kommet ind under narkose, så det her kan man faktisk ikke mærke. Ja, det er dejligt. Lige de der bevægelser der, de er rigtig gode. Så ligger vi lige ned igen. Så skal jeg lige her. Der. Nej, ikke, det her, det burde så gøre rigtig, rigtig ondt, hvis det var rigtigt. Men det går simpelthen så ikke så ondt. Så skal jeg lige herop, og hvad skal jeg? Jo, nu skal jeg lige have den her hånd herover. Og det vil jeg simpelthen lige, de hænder her, der er her på den her dukke, de er simpelthen lavet af plastik. Du kan se, de er meget bøjelige, og de er rigtig gode at lege med. Specielt til, ja, hold det væk fra mindre øje. Whoop-a-day, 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 whoop-a-day. Malte Og Nikolaj. Os.